masse slik fra Marokko. Så min storebror har været i Marokko, og han har bare købt en hel masse ting. Det er også. Ja, yeah. Så det første vi starter med er 3 sodavand. Der er den her lille en. Det er Tropical Hawaii. Og så her. Med passionsfrugt, kokosnød og appelsin. Nu åbner vi. Og jeg bruger i. Og deres låg sidder ikke fast. Den lugter bare sådan tropical. Det... Jeg drak ikke. Det er tundlerlig på sådan mango. Ja, nu smager det. Den er sød. Det er kokosen. Den er faktisk god. Det smager af appelsin og kokos. Jeg er ikke den største fan af kokos. Jeg synes, den smager fint op. Hvis I har set den, hvor vi smager på. Nej, det skal du ikke sige jo. Det vi gør, det er, at der er stadig ret meget tilbage i glasset. Så hvis vi tager bare noget mad, så drikker vi den færdig, imens vi spiser. Ja. Så det første jeg tager er dadler. Ja, dadler fra Marokko. Det ser lækkert ud. Jeg har, ja. De er sådan klistrede. Altså det er dadler. Smager dadler. Kan du ikke lide dadler? Det er lidt sådan der kage. Smager lidt af dadler. Har du overhovedet smagt dadler? Har du ikke? Tror jeg ikke. What? Jo, vi glemte at give dem ratings. Ja, den har 8 ud af 10. Der kan godt lide den. Ja, den her giver kun 1 ud af 10. Modig stiger på mig. Dadlerne giver jeg 5 ud af 10. Nu skal vi smage noget. Har du en sodavand? Nej, for der er ordentligt mange af det her jo. Okay, fint nok. Det ligner bare et eller andet dansk noget. Top cookies. Det er sådan, når man køber et lille. Ja, det er faktisk. Jeg tror bare, det er cookies. Jeg tror, det kommer til at smage godt. Jeg tror, det kommer til at være cookies. Ej, hvor er det lille. Hvad er det her? Nej. Det her det er ikke særlig top. Det er bottom cookies her. Ja, altså. Du kan lige æde det væk. Du æder lige væk. Se, bottom cookies. Det er bunden af de bedste cookies. I lugter godt. Det ligner bare sådan cookies. Der er ikke nogen chokolade på min. Hvor er det bagpå? Det er der. Men Der er seriøst ikke nogen chokolade. Nu smager vi. Det er bare kedelig cookie. Det er ordentligt kedeligt. Det er sådan nogle cookies, vi får sin mamma. Men jeg får ikke særlig mange cookies. Vi får sådan ordentligt lækker ting hos min mamma. Min mormor laver ikke cookies til mig. Det er sådan noget, I får jeres. Jeg kan ikke lide dem. Hvis du køber nogle af Lidl, så er de meget bedre. Ja, de er faktisk som en 4 ud af 10. Det er rigtigt. Der er intet specielt ved dem. Ja, det er sådan helt normalt cookies, og det man kan ikke smage chokolade desværre. Det er mere kiks end cookies. Ja. Okay, næste sodavand er æble. Nej. Ja, en grøn æble sodavand. Den hedder Pops. Den føles virkelig nice på det her. Og du skal også lige sige på den anden. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er sådan nogle bobler på. Der er også et lille ævle her. Det er fra Apple! Og så, vi skal lige nyde det her. Jeg vil lige vise det på den her. Nej. Jo, i Danmark, de har det her. Jeg tror godt, folk ved det. If you don't know this, så får du Danmark. Det er hele EU jo. Det er rigtigt. Ja, det er virkelig. Det lugter meget så æble. Det lugter grønt æbleslik. Det er godt. Måske det er fordi grønt æble lugter sådan. Det ligner bare æblejuice med bobler. Ja. Det ligner lidt sådan en vin. Nej, det gør I. Du har aldrig set vin, bro. Bajer. Nej, det gør I. Jo. Nej, det gør I. Bajer står sådan her ud som øl. Måske du er i det billede, som du synes ligner det her mest. Ja. Ikke gør det der. Jeg color grader det. Ja. Jeg er bare sur æblebobler. 5 ud af 10. Hvis I vil se at smage andre ting fra andre lande, så kan I bare gå herned i kommentarerne. Nej, ikke i kommentarerne, bro. Jo, det er. Nej. Så kan I gå ind på hans kanal, der er meget mere af det. Nå, der er en playlist. Der er en playlist. Ja, hvor vi smager ting fra andre lande. Jeg rater den. Jeg vil ikke drikke det selv, men det er okay. Så jeg rater den 6 ud af 10. 7 ud af 10, 7 ud af 10. 5,5. Okay, du tager. Så har vi den her Yankee Bar. Tagger. Hvad er der overhovedet i? Det ved jeg ikke. Det ligner sådan en KitKat. Ja, det er sikkert bare KitKat. Jeg ligner lidt så en KitKat i. Jeg synes det. Ja, jeg råder dig til ikke at tage en bid af den her. Den er ordentligt dårlig. Men det smager ikke chokolade, det er bare sådan en nej, men chokoladen er sådan sur. Er det bare mig? Og det er galt med dig, bro. Nu gør det på. Jeg vil ikke have den. Det er den skole. James, det er den værste chokolade, vi har smagt i den her serie. Og faktisk, det er ikke lige. Det giver mig lidt stress. Det er jo meningen. Det giver mig ordentligt meget stress, når jeg viser det. Bare mine hylder. Må jeg vise det? Nej. Den næste er... Det smager! Det er til te, det her. Er det? Ja, det er sådan nogle kiks til te. Ved du, man også kan spise te? Det var skide der. Never trust a fart. Nej. Jeg tager det her stykke. Det er det ligner. Det er ikke engang søde eller noget. Det er bare til te, hvis der var te her. Lad os lige lege, der var lige te her. Would you like a cup of tea? Yes! Here, have some of this crumbs. I will have some of this crumbs. Det
Det er bare sådan nogle digestive cookies. Der er et stykke, hvor der står Henry på. Ja, der står for det her på den anden. Der står sur et eller andet. Vi finder det. Der er der helt en. Nej, du har helt så det hele. Nej, se. Sufin. Der står det her. Ja. Og nu har vi ordentligt meget rod. Lad os lige høre rodet op. Transition. Næste sodavand. Stop med det der. Jeg slår mig. Okay, næste sodavand. Det En til Hawaii. Ananas. En til Hawaii-mærke. De har lidt det samme theme, hvis I kan det. Og det er ananas. Der var bly. Den dufter af ananas. Det lugter af Ananas. rengøring. Findes det? Hvordan smager det? Af helvedes søn. Er det en god ting? Nej. Jeg kan godt lide det. Kender I det, når man spiser en ananas, og så er det søde dejlige, så det der sure ulækker noget. Det her er det kun det sure. Er det? Nej. Hold nu stille. Okay. Jeg giver den 0 ud af 10. Jeg giver den med minus 2. Jeg giver den en 7 ud af 10. Nu tager vi den næste til. Vi tager den her pose her. Nej. Den er ordentligt sådan. Momo! White Momo. Ej, den er knust. 6 biscuits. Hvorfor hedder den Momo? Momo. Her er der billeder af Momo. Okay, det er bare sådan nogle fake Oreos. Se der, det er designet. Kan du se det nu? Kan I se det nu? Kan du se det nu? Det lugter af de der sådan små nogle, hvor der er 4 i. De her. De er ret gode. Ja, vi er nok de her. Ja, Oreos. Jeg giver dem, nej, det gør jeg. Jeg giver dem 7,5 ud til. Jeg ville spise dem, hvis jeg var sulten. Jeg spiser alt, hvis jeg var sulten. Oreos 7,5. smager ikke rigtig Oreos. Den smager brownie Oreos på en måde. Lidt. Jeg giver dem også 7,5. Det bedste, vi har fået til videre, det er sodavand. Det er rigtigt. Det er den her. Alt andet har faktisk fået. Det er den her den bedste. Må se. Det er boller! Det er sådan nogle cupcake. Nej, det er det ikke rigtigt. Jo, det er. Jo, det er Det er sådan nogle Det er cupcakes. Frosting. Vi skal lige have sådan en pronunciation fra Google. Sådan her siger man det. Hvad Cupcake. prøver du? Cupcakes. Sådan siger man så en cupcakes. Hvad mener du? Cupcakes. Nej. Så er det ordentligt gode ud. Det dufter af brød. Nej, det gør det. Det er sådan en citronbrød. De kender godt de her gitter med citron. Det er det. Der er lidt mange krummer. Der er lidt mange krummer på så. Det dufter faktisk bare af brød. Jeg har lyst til citronbrød. Nej, så er din anderledes end min. Min er bare brød. Det er rigtigt. Må jeg dufte din? Hvorfor er der citron i din? Det er sikkert bare fået brød. Jeg har bare fået ren kagedej. Oh my god, den smitter meget. Det smager af ren numsehår. Det er rigtigt. Den er for normal, den der soja. Den er lille mælkekarton. Den er for normal. Ja, wow. Jeg giver den 6 ud af 10. Jeg giver en 3,5. Du har ikke lov til at spise den der. Vil du have en transition igen? Kan du ikke lave nogle sådan damer, der skrubber? Hvad mener du? Ja, sådan stock footage. Ja. Nu skal vi have en til ting. Okay. Vi skal have crusty pose. Nej, posen gemmer vi. Nu har vi de her Choco op. sugar up. Choco op. Sugar. Chop op. Det er sikkert sådan noget chokolade. Men det er faktisk sådan Oreo. Der er sådan creme inde i. Det er lidt Oreo-agtigt. Nej, det er sådan en brun creme i. Der er det mindste lag brun creme nogensinde. Så det er faktisk fint nok. Altså det er sådan definitionen af midt. Det er bare det her. Det er rigtigt. Bare sådan en chokoladekage. Chokoladekiks. Ja, nu tager vi den her pose. Vi skal rate den! Jeg rater den. 8 ud af 10. Jeg rater den 6 ud af 10. Så her har vi den her random pose med slik. Vi skal prøve hver eneste. Der er kun 3. Det er lige meget. Nej, Ja, først de her. Sådan sure, tror jeg. Nu prøver vi. No shit. Det er vandmelon. Jeg elsker vandmelon. Det er lidt simpelt sagt, det der. De er ordentligt gode. Jeg elsker vandmelon. De er faktisk virkelig gode. Nej, de er faktisk sådan sindssygt gode. Der var lidt sure. Men jeg vil købe dem til penge. Hvad? Jeg elsker den der fake vandmelonsmag. Den er slik Den vandmelon. er syntetiske. Elsker jeg. Og det er det vandmelon. Hvad rater du? 9 ud af 10. Jeg rater den 9,8. Jeg skal have noget mere af det her. Ananas. Nu har vi de her. Ja, de grønne, der står wow på dem. Tasty sweet wow. Hvad er Det det? er sådan chokolade. Vi tager sådan en halv bid, så vi ser, hvad der er inde i. Jeg elsker sådan noget her. Det er sådan sødt. Sådan vanilje og sådan noget. Det er lidt godt sødt på det der. Ja, det er faktisk rigtigt. Ikke nok. Ja, jeg rater dem faktisk kun sådan en 8. Kun en 8. Ja, Mere med 5. Nu
har vi et problem. Der er 2 af de her med de forskellige farver. En af dem er med rød smag, og en. Lige var begge. Okay. Det her det er højre, det er det venstre. Så du, hvad der var i der? Det er nej, det gjorde jeg. Okay, fint nok. Højre, venstre. Venstre. Jeg fik en gul. Ej, hvor er det klister, det er lige. Ej, prøv her. Glaskrystal. Mere jordbær, tror jeg. Den er også. Min er bare sådan jordbær. Det er fint nok. 9. 9? Ej, 8. 7,8. Der er sket en fejl. Hvordan? Okay. Nu er det tid til den her crafty pose. Der er nogle ting i, som jeg ved ikke helt. What the flip? Så du det der? Hent din... Ej, nej. Jeg bare sætte det på skærmen. Nej. Okay, den første ting. En hvid lort. Den anden ting. En brun lort. Den sidste ting. En grøn lort. Og den sidste ting. En gammel mad. Ej, nej. Det vil vi ikke. Jo, vi starter med den her hvide en. Nej. Jeg mener det til maling, det her. Hvis det er min sidste video, så ved I hvorfor. Hvad er det her faktisk? Folk fra Marokko, kan I forklare, hvad det her er? Skriv lige kommentarer. Og hvorfor folk spiser det? Er det ost? Jeg vidste det faktisk er det. Jeg ved jo faktisk ikke, hvad det her er. Det kan lige så godt være. Nej. Skær det. Det er ordentligt hårdt. Skær det. Det skal jeg Nej, det er alt for klistret. Nej. Jeg stopper lige nu for at sige, at jeg glemte at sige det her i videoen. Men det vi smager på lige nu, smager præcis af det der Turkish Delight fra Tyrkiet. Især den med mælkesmag, altså det her billede. Og hvis I har smagt det, så er jeg sikkert meget forvirret over, hvorfor Albert overreagerer så meget. Altså det smager jo fint nok. Og en anden ting jeg glemte at sige er, at I skal huske at subscribe og like. Ja. Farvel. Nej, det smager meget bedst. Der er nødder i. Jeg har lidt dårligt nu på. Hvordan kan du bare spise det sådan der? Nej, så har jeg ikke med her. Jo. Kan du godt lide det? Hvad rater vi den? Jeg rater minus 5 ud af 10. Nej, minus 10 ud af 10. Jeg rater den. Jeg glemmer bare ud, hvor du siger minus, så lyder det som om du siger 10 ud af 10. Nej. 10 ud af 10. Jeg rater den 20 ud af 10. Den her er meget mindre klistret til lige. Det ser faktisk lidt lækker ud. Jeg kan bare rive den, Sigurd. Det er lidt Dubai chocolate, faktisk. Nej, det lugter noget. Og det er det meget mindre klistret. Det er bare sådan en modellerboks. Den dufter af det samme. Den er tør. Det smager lidt bare peanuts. Hvad rater du? Jeg giver den 1 ud af 10. Det var ikke det var lidt ulækkert, det der lå. Ej, altså prøv at se det her. Nej, prøv at se. Jeg rater den 3 ud af 10. Så hvad er det her overhovedet? Ja, en eller anden skriver i kommentaren med det her. Det var du. Damn. Det er ikke spiseligt, det her. Men hvad? Nej, det dufter af... Nå, det er kokos. Den smager af... Peanut kokos. Den rater jeg en 2 ud af 10. Jeg rater den minus 1. Det er ikke spiseligt, det her. Det værste er, at den bedste, at jeg synes, at den her. Nej, det er opvaskemiddel. Det var ved at brække mig. Den smager fint nok. Come on now. Nu skal vi smage noget, som ikke har klaret sig rigtig godt lige på turen. Det der. Nej, jeg spiser ikke det der. Det er bare sådan... Jeg spiser ikke det der. Tag bare lige... Oh my god, det er helt klistret, det der. Monkey boy. Så, det var en ting fra Marokko. Det var en... Det var lidt... Der var mange highs og mange lows, men... Der var ikke så mange highs. Der var mest lows. Ej, solvandene var gode. Det er rigtigt. De der fucking slongs, de var ikke særlig gode. Ja, jeg synes kommentaren, at vi har et andet land, vi skal lave. Og så, ja, husk at like and subscribe. Hej hej.